vil i dag gerne vise, hvordan man kan lave en hæklet ribkant. Og det første vi skal gøre, er at lave en lykkemaske og en række af luftmasker. Jeg laver til min lille prøve her blot 12 luftmasker. Og jeg laver en ekstra luftmaske til at løfte min næste række med. Og til min næste række springer jeg første maske over og laver en fast maske. Og jeg laver en fast maske i alle de følgende masker. Så vender jeg mit arbejde om på bagsiden. Og her skal jeg så lave kædemasker hele rækken hen. Så laver jeg en luftmaske og vender mit arbejde. Og som du kan se på den her side, så er der her fortil et lille sildeben af masker på forsiden, og så er der et lille sildeben af masker på bagsiden. Det er dem på bagsiden, som vi skal arbejde i. Og vi skal her lave fastmasker. Når jeg er færdig med rækken, så vender jeg. Og her på bagsiden skal jeg igen lave kædemasker hele rækken hen. Og vi slutter af med en luftmaske og vender arbejdet. På den anden side gentager vi processen fra forrige runde. Vi fører nålen ned i de bagerste løkker i masken og laver en fast maske.
Når du har lavet omkring 20 rækker af det her mønster, så ser dit arbejde nok nogenlunde ud som det, jeg har lavet her. Og som du kan se, så arbejdes mønstret på denne her led, men det bruges faktisk på denne her led. Det har en rigtig god elasticitet og er derfor rigtig velegnet til at bruge som ribkanter på f.eks. trøjer og svætre og meget andet.